og den gode Wieland kan få masser af bestille mod FC Barcelona, der lander i København i morgen. Og kampen mellem de to bliver et tilløbsstykke for rigtig mange danskere. Onsite giver dig her en guide til, hvordan det kommer til at ske, når Barca lander i byen. Hvem havde troet det, at vi skulle spille en topkamp mod Barcelona i Champions League? Men frem for alt, så er det den her eksponering, når verdens bedste fodboldhold kommer til Copenhagen. Altså, jeg har været den flotteste hold i øjeblikket, men i mange år har de spillet et fantastisk fodbold. Det er ikke et hvilket som helst hold, der kommer til Danmark. Onsite har derfor set på, hvad der skal ske i København i de kommende 2 døgn. Københavns Lufthavn, mandag kl. 12.30. Her vil FC Barcelonas spillertrup ifølge lufthavnen ankomme med fly. Et chartret fly, og ankomsten er ikke som normalt for rejsende. De har bedt om, at der ikke kommer noget presse i nærheden af dem. Man kan tage en chance og tage ud på flyvergrillen, måske at se flyet lande der, eller ude på kystvejen, hvis det er den anden bane, der lander på. De siger, at det de bare gerne vil, det er at lande så hurtigt som muligt, ind i en bus, og så skal de direkte ud til parken for at træne. Parken. Her er der mandag kl. 18.15 officielt pressemøde med cheftræner Josep Guardiola og en spiller. Hvem vides ikke, men til Barcelona FCK var det Messi. Kl. 19 træner Barcelona i parken. Det første kvarter er åbent, men kun for pressen, og derefter lukkes dørene helt. Hotel Radisson Blu Scandinavia. Hotellet, der også er kendt for at huse Casino Copenhagen. Her skal holdet bo. I alt er booket 80 værelser, plus 100 værelser til resten af staben på et andet hotel i byen. Ledelsen har en officiel middag med FCK's topfolk, men spillerne skal først i aktion tirsdag aften, hvor de ankommer til stadion cirka 1,5 time før kampstart, som er det sædvanlige 20:45. Lige efter kampen flyver de retur til Spanien. Forventningerne til besøget er allerede store. Alle dem, som interesserer sig for fodbold, skal se denne her kamp. Copenhagen bliver noget, alle kan tale om, og noget, som vi andre kan tale om, når vi rejser ud i verden. Nu er det Michael Laudrup, Peter Schmeichel og Preben Melkjær. Nu kan vi også tale om The Great Team Copenhagen. Det her, det er halsterklædet til Barcelona-kampen, som også fungerede til udkampen, men bestemt også fungerer til hjemmekampen her. Og vi bestilte jo selvfølgelig halsterklæderne hjem efter, hvad vi regnede med interessen ville være, og har allerede måttet bestille en portion mere, fordi den har overgået langt, hvad der var interesse til Manchester United-kampen i 2006. FC Barcelona har hele 1.500 registrerede officielle fanklubber i alt. José María Barnils er advokat i Roskilde, men spanier og er ansvarlig for kontakten mellem FC Barcelona og de 84 udenlandske fanklubber i hele verden. Det er perfekt, at det kommer her i Danmark og spiller. Det kommer en del fanklubs fra udlandet til kampen i parken. Det kommer fanklubs fra Polen, Belgien, England og Sverige. Ja, det bliver totalt. Ja, totalt sagt. Ja. The South African Bar på Østerbro. Den bliver FC Barcelonas fans samlingssted. For danskere er det jo masser, der holder med den, fordi der har været danskere, Laudrup og Simonsen som de største. Derfor er der mange, der følger med klubben i Danmark. Men de fleste gør det, fordi de spiller fantastisk fodbold. Og det er jo stort, når Barcelona kommer til Danmark. Og i øvrigt er det førstepladsen, der er på spil i puljen. Det er jo helt fantastisk. Og det gør, og det synes jeg er fantastisk dejligt, det gør, at Barcelona kommer op og er motiveret og vil sikre sig den førsteplads i puljen, fordi lige pludselig er den jo på spil. Barcelona.